Nu der skal vi vise den tredje kvadratsætning, der hedder a plus b gange a minus b lige med a i anden minus b i anden. Vi starter med at skrive det her op. A plus b gange a minus b. Nu der ganger vi så parenteserne ind i hinanden. Så vi a gange a, det giver a i anden. A gange minus b, det giver minus ab. Så vi b gange a, det giver plus ab. Og så siger vi b gange minus b, det giver minus b i anden. Nu der, skal vi så ligesom have lagt det her helt alt sammen sammen. Og vi kan starte med at strege de her ud, fordi de går ud med hinanden. Og tilbage har vi så a i anden minus b i anden. Og det var også det, vi skulle finde ud af, så det er facit.